Hej alle sammen, og i dag skal vi lave vlog. Som I nok ud, så lavede jeg den sidste vlog, og den var rigtig succesfuld. Så virkelig succesfuld. Altså jeg faktisk ikke tjekke videoen. Jeg synes bare, jeg gør det godt selv. Og ja, subscribe, like og alt det, man godt vil have. Var det ikke med intro sidste gang? Jo, det er faktisk sådan, jeg husker det. Ja, det var sikkert sådan. Vent. Jeg går lige over og tjekke under min ting. Jeg tror ikke, der er en... Jeg gemte under en ting, og der kom nu er jeg monster. Det her skal kaldes monster vlog. Okay. Nu vil jeg fortælle jer det sjove, jeg vil gøre. Hvis I skal have flere likes og subscribers, så vil jeg nemlig godt give jer en rundvisning rundt om. Hej i dag, og nu skal vi lave endnu en vlog. Den sidste var rigtig succesfuld. Sådan, jeg har faktisk tjekket videoen, men jeg synes faktisk bare, at den er sådan virkelig god. Er det rigtig rappen? Råbe. Og så har vi jo et skelet her, som er virkelig sej. Ja, og vi ser, hvad der er nu i den her kiste. Det er spændende. Lad os lige synge kameraet ud, så vi lige kan få et få at vide, hvad der ligger noget. Det er simpelthen... Lad os gøre det sådan her. Så gør vi det her. Nej, der ligger endnu en kiste. Discovery. Hvad ligger der hernede? Der ligger en tænd. Og så ligger der en anden tænd. Det er virkelig interessant. Ja, der er 2 kister hernede. Vel til at gøre det. Jeg er geni. I var alle sammen, jeg er geni. Ja, det var Chest Discovery. Jeg skal nu gå i gang med en rigtig vlog. Nå, men altså, jeg synes bare, folk burde supporte det nye, ligesom mig og sådan. Sådan, ja. I ved, support mig lidt. Lukas, min ven Lukas, ser bare min kanal for at grine og sådan. Derfor burde han ikke se den. Ja. Gå ind til hans kanal, Lukas Cooper. Det er faktisk ret fedt. Jeg går lige ind og tjekker under sengen. Måske er der noget. Jeg tror, der er det. Han kommer op. Hej. Og jeg er under sengen, monster. Jeg gemte mig under en seng. Grund af, jeg hørte lave vlog. Og så vil jeg rigtig godt tage over vloggen. Nu tager jeg over vloggen. Det han godt ville. Han fortalte mig det. Han ville overtjekke på mig. Så overfandt jeg ham. Bare lige at have dræbt ham. Han er stadig liv. Jeg vil bare sige det, han skulle sige. Han skulle sige, at hvis I giver mig likes, subscribers og alt det der, man gerne vil have, så er det, at der viser en rundvisning rundt om legepladsen. Det er så sejt, mand. Jeg kommer selv til at glemme mig til at se videoen. Jeg har set et ekstra iPad. Jeg har set den. Jeg bruger den, mens den sover. Så har jeg telefonen på. Nå, men bye bye!